Gruppearbejde er en pædagogisk arbejdsform, som bliver løst i fællesskab. Eleverne de kan blive delt op til 2 til 8 i hver gruppe, afhængig af hvilken opgave der så bliver stillet. Gruppearbejde er en praktisk træning i demokratiske beslutningsprocesser, som henvender sig til folkeskolen. Inden for gruppearbejde der er der noget, der hedder matrixgrupper. Ideen med matrixgrupper er, at eleverne stammer fra forskellige grupper, hvor de har hver deres information, som de skal dele med hinanden. Informationerne har de fundet frem til i deres oprindelsesgrupper. Så det gode ved matrixgrupper det er, at man kan bruge det i forskellige sammenhænge og i forskellige fag. Et eksempel kunne være, at man delte klassen op i 4 til 5-mandsgrupper, hvor de hver især får deres egen problemstilling, som de skal udarbejde og diskutere i gruppen. Her er det vigtigt, at læreren informerer eleverne om, hvordan formen og hvordan indholdet skal være. Når de har udarbejdet den her problemstilling, så går hver repræsentant hen til de øvrige grupper for at fremlære deres problemstilling. På den måde er alle elever aktive og er med i undervisningen. Altså i forhold til gruppesammensætning, så er det vigtigt, at man som lærer tager stilling til, hvordan grupperne bliver sat sammen. En klassisk opdeling vil være at sætte de fagligt stærke elever sammen, og de fagligt svage elever sammen med en støttelærer. En anden opdeling kunne også være, at man blandede eleverne i forskellige niveauer. De forskellige måder, man opdeler eleverne på, kan påvirke, hvor meget de får ud af deres læring. Ud fra Edgar Dales læringspyramide, kan man se, at eleverne lærer mere, når de er aktive i læreprocessen. I de homogene grupper, hvor eleverne er delt op efter niveau, vil de fagligt stærke elever kunne diskutere emnet meget mere. I forhold til de svage elever, vil de kunne risikere at støtte sig for meget op til en lærer. I de heterogene grupper har man for eksempel en stærk, 2 middel og en svag, og hvor eleverne vil kunne diskutere emnet meget og få meget mere ud af det. Og samtidig vil den stærke elev også kunne undervise den svage elev. Denne form for gruppearbejde kræver, at de er mere aktive, og ifølge Edgar Dale også derfor kunne huske mere. I forhold til heterogene grupper, så skal læreren hele tiden huske, at det ikke kun er de fagligt stærke elever, som skal lave hele arbejdet.